Hvordan får jeg samlet et plot? Det er et af de spørgsmål, som I har sendt til mig, nogle af jer forfatterspirer, og det vil jeg super gerne svare på. Så hvordan får jeg samlet et plot? Giv mig de næste 5 minutter, der vil jeg vise dig den allermest simple måde at lave et plot på, som du kan bruge allerede i dag. Og hvis du gerne vil have det her på skrift, så har jeg lavet nogle noter, som jeg kan sende til dig i en pdf. Bare kommenter her ved videoen, så sender jeg det i en privat besked. Mit navn er Lene Dybdahl, og jeg er selv forfatter, og så er jeg din yndlingsskriveunderviser online. Jeg har stiftet Skriverejsen, hvor jeg har undervist mere end 1000 kursister i de 5 faser fra idé til færdig bog. Og i hver eneste af mine videoer her, der giver jeg et konkret tip, som du kan bruge i din skrivning med det samme. Så lad os komme i gang med de her næste 5 minutter. Der får du altså den mest simple måde til at komme i gang med at lave et plot. Du kender sikkert en historie. Du har sikkert selv læst masser af historier, og det, som springer i øjnene, som selv en 4-årig kan se, det er, at en historie har en begyndelse, en midte og en slutning. Og hvorfor nævner jeg det her med en 4-årig? Det er jo faktisk fordi, da mine egne piger var 4 år gamle, så var vi i biografen og se Frost. Og da vi kommer ud af biografen, så har min ene datter faktisk spottet, hvordan et plot er bygget op, fordi hun starter med at sige, at det starter med at være godt, og så sker der noget ondt, men så bliver det godt til sidst. Så hun har altså spottet den her tredelte plotstruktur i næsten enhver fortælling. Det er den, vi skal bruge i dag. Så du begynder altså med at inddele din historie bare på et stykke papir med en begyndelse, en midte og en slutning. Midten, den skal være dobbelt så lang som begyndelsen og slutningen. Så hvis du inddeler dit papir i de her 3 felter, så har du sådan ligesom strukturen for din bog. Så vi ved, at der skal ske et eller andet i starten af bogen, så skal der ske en hel masse forskelligt i midten, og så skal det ligesom rundes af og afsluttes på en god måde i slutningen. Alene det at tænke sin bog i den her struktur, det kan hjælpe en med at få lidt mere overblik over, at man ikke bare skriver den ene tanke efter den anden i en uendelig strøm, indtil man er færdig med at fortælle den her historie. Vi ved, at der er nogle elementer af historien, der skal være på bestemte pladser i den her historie. En god måde at dele det op på, det er faktisk ligesom min datter, hun gjorde, efter vi har set den her Frost, det er at knytte nogle bestemte følelser til hver af de her 3 dele i historien. Så en lille øvelse, du kan lave med dig selv, efter du har set videoen her, det er at skrive ned på dit papir, hvilken dominerende følelse har min hovedperson i starten af historien, hvilken dominerende følelse har min hovedperson i midten af historien, og hvilken dominerende følelse har hovedpersonen i slutningen af historien. Hvis du vil bygge lidt mere på den her lille plotstruktur, så kan du tilføje flere detaljer, for eksempel, hvor befinder hovedpersonen sig geografisk i den første del af historien, i begyndelsen? Hvor befinder hovedpersonen sig i midten af historien? Og hvor befinder hovedpersonen sig i slutningen af historien? Så har du både en følelse og et sted, og så har du ligesom allerede en idé om, hvad den her historie kan begynde at handle om. Men jeg er godt klar over, at det er kun et meget løsligt plot, fordi hvordan skal jeg dog få bygget den her fortælling op, så den er spændende for læseren at blive ved med at læse. Noget af det vigtige, det er faktisk at lave nogle vendepunkter, hvor der sker noget afgørende nyt for hovedpersonen. Der vil typisk være sådan, at i begyndelsen af historien, der etablerer vi hovedpersonens normalverden eller hverdag, og kort efter det, så sker der et vendepunkt, der gør, at hovedpersonen må forlade den her normalverden. Og ligesådan er der hele vejen igennem historien forskellige vendepunkter og forskellige ting, der sker i næsten alle typer af historier. Og det er den måde, som man opbygger plot på. Kunne du godt tænke dig at lære mere om at opbygge et godt plot, så kan jeg anbefale dig mit kursus, som hedder Plotplanen. Og ellers så er du også velkommen til at skrive en kommentar under videoen her, så sender jeg dig mine egne noter til den her video, så du har ligesom det, jeg allerede har forklaret på skrift, og så kan du arbejde ud fra det. Og så håber jeg, at du har fået blod på tanden og har lyst til at gå i gang med at skrive din egen historie. Tak fordi du så med.